Vent, lad os lige starte et andet sted. For hvad er romantikken egentlig? Hvad tænker du på, når du hører ordet romantikken? Du tænker måske på forelskelse og kærlighed og kys og kram og hele muligheden. Og kærlighed i luften og sød musik i dine ører. Men nej. Vi snakker om tidsperioden romantikken. Så hvad er tidsperioden romantikken egentlig? Jo, det skal jeg fortælle jer. Det hele startede i Tyskland, hvor den dansk-norske filosof Heinrich Steffens var på ferie, og han kom i kontakt med tyske filosofer. Vent. Hvad er en filosof? En filosof er et klogt menneske, der tænker rigtig meget over verden og hvordan den fungerer. Og da han kom tilbage til København, holdte han en tale om, hvad han havde oplevet, som startede en interesse for romantikken hos kunstnerne og de adelige. Og alle var meget begejstrede. Tidsperioden romantikken var ikke bare én ting, den var delt op i flere bidder, også kaldet strømninger. Først var der naturromantikken. Der gik sådan alle meget op i naturen og kærlighed til børnene og solskin, og man bare skulle ud og sådan rigtig have det hyggeligt. Så har vi nationalromantikken, som gik meget op i sådan national stolthed og tilbage til storhedstiderne, og sådan meget med kærlighed til fædrelandet. Så er der Biedermeier. Og Biedermeier var sådan lidt længere ude på landet, ikke lige i de største byer, hvor det alt sammen handlede om sammenhold i familien og familiekærlighed. Og til sidst har vi romantismen, hvor det er sådan lidt en mærkelig tid, hvor alt var sådan lidt bagvendt og lidt dystert, og folk gik meget op i sådan, at alt måske alligevel ikke var helt så godt. Vigtige forfattere og kunstnere i romantikken. Nu vil jeg fortælle jer lidt om de vigtige forfattere og kunstnere i romantikken. Først så har vi H.C. Andersen. Han lavede rigtig mange digte og eventyr, og han var en rigtig stor del af romantikken, fordi han bidragede med så mange tekster. Adam Oehlenschläger var en rigtig vigtig del af romantikken. Han var dansk digter og forfatter. Han introducerede romantikken til Danmark. Han fornyede det digteriske sprog, og i sin levetid havde han en enestående position som Danmarks digterkonge. Han skrev blandt andet nationalsangen. Præsten Nikolaj Frederik Severin Grundtvig spillede en afgørende rolle for den danske romantik. Grundtvig var en dansk forfatter, teolog, digter, filosof, historiker og præst. Så har vi Heinrich Steffens, som vi snakkede om tidligere. Han betyder også en stor del for romantikken. Så alt i alt går romantikken meget ud på fædrelandskærlighed og kærlighed til naturen og familien. Tak fordi I lyttede med. Oh my god,